slap jo Satan på finansministerens kontor. Hun skulle lige til at overvinde hende med det sidste drys kanel. Men pludselig, bang, så ophører pebernøddernes virkning. Og den magiske kraft forsvinder, og Satan har ikke flere nødder på sig. Pling, pling, pling. Julius står pludselig foran finansministeren. Finansministeren står, som om hun var i en trance over den der julefilm, hun så sidst. Nu er det jul igen. Med et kommer hun ud af trancen og kigger meget surt på lille Julius. Hvad laver et barn her på mit kontor? Børn hører ikke til i Finansministeriet. Kom her! Kom her! Kom her! Hjemad. Han snøfter. Pludselig kommer hans far springende, fyldt med julepynt, mens han skråler. Lejle jul, lejle jul, engle dalerne. Ja, du kan nisse, min ven. Nej, se nu lige, hva'? Jeg har lige været i søsternes grene. Og jeg har købt engle, jeg har købt nisser, jeg har købt alverdens dejlige sager. Nej, nu skal der pyntes op til jul, lillemor. Lillemor! Hvor er lillemor henne? Altså, jeg har købt det hele. Prøv lige at se en fin juletræ, jeg har købt. Der er lys af det hele. Nej, nu skal der pyntes op, da. Nu skal der altså. Her, det står en fin herovre. Ja, det står den fin, da. Er det ikke stort? Nej, jeg skal ikke gøre sagen. Jeg har lige købt nyt tøj. Slet så det hele. Nej, det er pebernødder. Værsgo, lillemor. Jeg kan da lige blive pyntet op til julen her også. Men alt det har Julius slet ikke opdaget, for han er nemlig stadig på vej hjem. Og på vejen, så møder han også en pige, der ikke gider julen. Hun skælder ud over, at de har pyntet op i butikkerne. Hold da, det er så irriterende. Det ser forfærdeligt ud alle steder. Hvad er der nu med dig? Og julenisser, jeg hader julenisser. Det er det værste. Og hjerter, de sidder der og fletter hjerter og fletter og tror, de er så gode vagter, de fletter i. Og juletræer, det bliver næsten helt dårligt. Julius griber ned i lommen efter en pebernød, så han kan blive til Satan. Men nej, lommen er helt tom. Da Julius kommer hjem, og hans far og mor stadigvæk er helt juleamok, er han helt forvirret. Hvad skete der? Hvad skete der, tænker han. Moren, hun har bare julekager. Nej, julekager. Kan du ikke gå ud og skåre sne? Det synes jeg, det ville være en god idé. Går jeg helt derovre. Nej, det er jo ikke jul alligevel. Julius sidder på sit værelse med sin kasse. Han er nødt til at finde ud af, hvad der gik galt. Men kassen er tom. Der er ikke flere pebernødder. Pludselig kommer hans mor ind. Lille Julius. Hvad er der med dig? Det bliver jo ikke jul. Jo, selvfølgelig bliver det. Finansministeren slår. Min far er gået amok. Det bliver ikke jul. Selvfølgelig bliver det jul, lille Julius. Tag en pebernød. Nej, det kan være lige meget. Ser du pebernød? Der er ikke pebernød. Han pylder lidt om ham og rækker ham skålen. Da han får skålen, ser han pludselig et magisk skær over pebernødderne. Tak, mor! Nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Han bliver helt vild. Det er helt fantastisk. Har min far smeltet? Nej. Se. Kan du ikke se det? Jo, kan du ikke se det? Moren er helt forvirret. Se her. Julius tager glad en pebernød. Bang! Satan er tilbage.
tilbage igen. Der er julekæder dernede. Jeg kan se det hele herfra. Jeg må lige gøre hende glad. Hui, hvad gør jeg? Hui. Nej, en gave. Det kan Santa nemlig også. Nej, her er en gave til en. Jeg er lidt ked af det. Nej, ja, jeg må deliver. Lige med det samme, jeg afleverer den. Ja, Santa, har I godt humør? Værsgo. Du ser lidt juletrist ud. Her er en lille gave til dig. Ja, værsgo. Sæt den lige her. Ja. Ej, var det godt. Ej, jeg skal ud og flyve igen. Det er det, jeg skal. Men først får jeg lige sang. Santa Man, han redder julen for Santa Man. Han redder julen for Santa Man. Han redder julen for Santa Man. Når julen er far, så kommer Santa Man. Mine magiske kræfter driver væk, og i stedet fik jeg bare en masse smag. Jeg gør tilbage for godt. Nu er jeg hele julens frø. Santa Man, Santa Man, Santa Man, så kommer Santa Man. Det var heldigt. Men skal Santa Man nu prøve en gang til med hende der finansministeren, selvom hun er lidt skræk? Eller var også hende pigen der? Hun kunne måske også godt lige trænge til lidt kanel. Hvad synes I? Alle jer, som synes, at Santa Man skal flyve til finansministeren. Prøv at stille jer op. Vil jeg filme finansministeren? Okay, så sæt jer ned igen. Alle jer, der synes, at han lige skal prøve pigen der. Han lige skal se, om hun ikke også lige skulle have lidt julestemning. Prøv at rejse jer op. Det bliver vist finansministeren igen. Okay, finansminister, vi ses igen. Følg med i næste afsnit på fredag. For kan Santa Man omvende finansministeren til på jul igen? Der bliver far og mor venner igen, tror jeg. Han er noget overgivet. Hvem er den der mærkelige mand, der er henne ved klaveret egentlig? Og faktisk, så kan man spørge sig selv om, må finansminister i virkeligheden smække små børn?